Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er også i Boy Brick her. I dag, guys, skal vi tjekke et custom Lego Spiderman Ps4 sæt ud, som jeg har lavet. Og det her sæt skal forestille en sable truck, som der er med i Spiderman Ps4. Og nu vil jeg lige forklare jer, hvad en sable truck er. Så til dem, der ikke ved, hvad en sable truck er for Spiderman Ps4, det er bare en vogn, lidt ligesom en sort vogn faktisk. Den har bare en gun på toppen, og så har den nogle andre farver, og den er en lille smule mere avanceret. Og til dem guys derude, der ikke ved, hvad sable er, det er skam bare sådan nogle sort mænd på en måde, bare med nogle flere avancerede ting, som for eksempel en lasergun, noget bestemt rustning. Alt muligt. I hvert fald kan jeg sige på forhånd, at de her sable guys, de hader Spider-Man, i hvert fald i spillet. Men det var lige lidt backstory med sable trucken. Lad os komme i gang, guys. Så nu, guys, kigger vi bare på sable trucken. Så det her sæt er igen et Lego Spider-Man PS4 sæt. Man får 345 klodser med. Sættets nummer er 5703. Og sættet er til 10+. Navnet på sættet er Spider-Man vs. Sable Truck. Og du får 3 mega fede minifigurer med, synes jeg i hvert fald. Så lad os snakke om trucken. Så jeg synes, at trucken er blevet mega fed. Jeg kan virkelig godt lide alle de der detaljer. Jeg synes ikke, kanonen er blevet så fed, og heller ikke logoet. Men ellers synes jeg faktisk, at den her bil er blevet mega fed. Jeg elsker farverne, jeg kan godt lide vinduerne, og jeg kan egentlig overall godt lide, hvad jeg har lavet med det her sæt. Skriv gerne nede i kommentarfeltet, hvad I synes om det her sæt. I hvert fald var det her sæt mega sjovt at lave, og jeg brugte rimelig lang tid på det. Men det var stadig mega sjovt. Det blev aldrig kedeligt, var det som. Og jeg synes, det var fedt at lave alle de der små detaljer. Det var en lille smule svært at finde detaljer, og sådan lidt, fordi der er ikke særlig gode billeder af de her sable trucks på internettet. Så det var lidt irriterende. Jeg synes, selve boxartet også er blevet rimelig fedt. Jeg kan godt lide det der med Spider-Man, MJ og Miles deroppe i toppen. Det ser fedt ud. Og jeg kommer i hvert fald, guys, til at bruge det her boxart i fremtiden til et andet Spider-Man-sæt. Og I hørte rigtigt, der kommer skam 1 til Spider-Man-sæt. I må hellere glæde jer, guys. Det bliver mega fedt, kan jeg love jer. Jeg kan ikke så godt lide det, jeg har lavet sådan i baggrunden bag ved sabletrucken. Det skulle forestille nogle bygninger, der brænder sammen. Men jeg synes ikke, det blev så cool. Det er fint nok, men ikke så cool. Igen, skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I synes om hele det her sæt egentlig. Så sådan her ser sættet ud på bagsiden. Der er ikke så mange detaljer, så der er heller ikke så meget at snakke om. Det eneste, man lige kan snakke om, er, at man sådan kan åbne sådan en lem, så man sådan kan komme ind om bagved. Der er plads til noget cargo eller en minifigur. Jeg har lavet nogle små lygter i blå, som blev fint nok. Der er i hvert fald ikke så meget at sige om her. Bagsiden. Og jeg synes egentlig ikke, jeg kunne have gjort det mere detaljeret. Fordi der er ikke særlig mange detaljer om bag ved på sable trucken. I hvert fald ikke lige, hvad jeg ved. Igen, der var rimelig dårlige billeder af den på Safari. Den første minifigur, vi har, er Spider-Man i sit PS4 suit. Og jeg kan godt lige sige på forhånd, jeg stjal lidt Legos design. Fordi Lego har skam faktisk lavet en rimelig rare character med Spider-Man PS4, så ja, jeg måtte nødt til at gøre det, fordi ellers ville det næsten være umuligt at lave den her Spider-Man, vil jeg sige. Men jeg har skam lavet nogle ekstra ting. For eksempel, jeg har givet ham noget armprinting, det havde Lego ikke. Men lad os tjekke ham ud. Så han har det der helt standard Spider-Man hoved, som Lego tit bruger. Han har et nyt torso, eller et nyt brystprint, og han har også noget nyt print på sin ben. Han har både legprinting, footprinting, armprinting og faceprinting. Ja, han har det hele. Han har printing over det hele. Dobbelt armprinting endda. Jeg synes, han blev mega fed, den her Spider-Man. Jeg kan godt lide alle detaljerne, jeg har lavet. Og jeg synes, han ligner rimelig godt for selve spillet. Altså, det var næsten umuligt at lave ham helt perfekt, så jeg håber, det er fint nok, at alle detaljer ikke sådan er helt perfekt. Der er nogle ting, jeg godt kunne have gjort lidt bedre, synes jeg. Have givet lidt flere detaljer, men det glemte jeg sådan lidt. Så sorry, guys. Jeg håber, I synes, den her Spider-Man var fed. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes om den her Spider-Man. Den næste minifigur, vi har, er en sable soldier. Jeg synes, den her sable soldier er blevet helt fin. Jeg har givet ham et specielt mold til hans hjelm. Det er sådan et mold, som der var med i sådan nogle Space Alien sets. Jeg har bare ændret farverne en lille smule og lavet moldet en lille smule om. Jeg har givet ham sådan på sit
brystprint har jeg prøvet at gøre, så det ligner lidt sådan en rustning. Og så har jeg også givet ham sådan nogle skulderrustning ting. Hans accessory er en modified pistol, som skal ligne dem der, som Sable nu har i Spiderman PS4. Jeg synes ikke, han er blevet så fed. Jeg synes egentlig ikke, at detaljerne er så fede. Jeg kunne i hvert fald godt gøre den her karakter meget bedre. Det skal lige siges på forhånd, at man får to med i de her sæt, og de vil bare være helt ens, hvis Lego havde lavet det her sæt, tænker jeg. I hvert fald. Så det var alt for den her video, guys. Husk at smadre like-button. Jeg håber, I synes, at den her video var mega fed. Og igen, jeg håber, I bare smadrer den der like-button, fordi jeg har brugt cirka 2,5 timer på det her sæt. Så jeg håber i hvert fald igen, at I smadrer den knap og abonnerer til min kanal. Så vil jeg blive sygt glad. Der kommer content rimelig sit på den her video, så husk også at trykke på klokken. Det var det, guys. Bye bye allesammen.